Lad os bede. Kære himmelske far, vi beder dig om, at du vil komme til os nu. Vi takker dig, fordi du har lovet, at du altid vil gå med dit ord. Vi har bedt om, at du vil være her med din hellige ånd, og tak fordi du har lovet, at det vil du. Så beder vi dig om, Herre, at du vil åbne vores ører, så vi kan høre, hvad du har at sige til os denne dag. Amen. Det hellige evangelium skriver evangelisten Markus i det 7. kapitel fra vers 31 og kapitlet ud. Jesus drog igen bort fra egnen ved Tyrus og kom over Sidon til Galileas sø midt igennem Dekapolis. Og folk kom til ham med en, der var døv og havde svært ved at tale, og de bad ham om at lægge hånden på ham. Jesus tog ham afsides væk fra skaren, stak sine fingre i hans ører, spyttede og rørte ved hans tunge. Og han så op mod himlen, sukkede og sagde til ham, Efata, det betyder, luk dig op. Og straks lukkede hans ører sig op, og det bånd, der bandt hans tunge, blev løst, og han kunne tale rigtigt. Jesus forbød dem at sige det til nogen, men jo mere han forbød dem det, jo ivrigere fortalte de om det. Og de var overvældet af forundring og sagde, han har gjort alting vel. Han får både døve til at høre og de stumme til at tale. Amen. Når Luther skal indlede sin forklaring over denne her prædiken, så begynder han med de her ord. Det er et let og enfoldigt evangelium, fordi det ikke gør andet end at fortælle, hvad Jesus gjorde ved det døve og stumme menneske. At han ville vise, at han er den frelser, som vil hjælpe og bistå os mod djævelens vrede, og mod alt det, han påfører os. Det skal vi takke ham for. Jeg synes, det er en meget fin indholdsoversigt over det, der ligger i beretningen om den døvstumme her. Vi møder jo igennem årets evangelier rigtig mange underberetninger. Og når man møder alle de der underberetninger, så er det jo som om, det første spørgsmål, der ligger lige på læben, det er, hvorfor helbredes ikke alle, når Gud vil, at alle skal helbredes? Så langt jeg kan læse, er det heller ikke alle, der bliver helbredt. I 2. Timotheus brev, der taler Paulus om Trofimos, hedder han vel. Han blev efterladt i Milet, hvor han var syg. Jamen, kunne de dog ikke have gjort ham rask, når han nu skulle videre med Paulus på rejse? Det måtte da være i Guds interesse. Og Timotheus måtte døje med en vanskelig mave. Han fik et medicinsk råd, men han fik ikke noget løfte om helbredelse. Men han kunne tage lidt medicin for sin mave. Og i Gamle Testamente er der mange, der må døje med sygdom og lidelse, uden at det sådan lige bliver taget fra dem. Nu tænker jeg bare på Job, uden at jeg skal gå ind i hans beretning. I det liv, vi lever her, der hører det at være syg, det at synden eksisterer med. Det er sådan, at både synd og sygdom er noget, der kommer fra djævlen. Det er noget, djævlen vil påføre os. Og der kunne vi måske godt tale lidt tydeligere om djævlen i denne verden, og hvad djævlen er, og hvilken magt djævlen har. Det gør Luther rigtig meget ud af, også mere end man måske engang synes er helt nødvendigt. Men måske er det sådan, så at vi ikke rigtig regner med hans eksistens. Og det er han glad for. Synd
sygdom er alt sammen ondskab, der kommer fra djævlen. Det er alt sammen besejret. Men mens vi lever her, der eksisterer det stadigvæk. Og det må vi regne med. Nu er det så let at tale om Guds gode vilje med livet, så længe man ikke har de store og alvorlige skavanker, og at synderne ikke hænger udenpå, så de kan ses og læses af alle mennesker. Det er straks værre, når synden hænger udenpå, og når sygdommen begynder at florere. Så bliver det svært. Sygdom. Synd, som vi selv har begået og som vi lider under. Uretfærdighed, der begås imod os og som tynger os til jorden. Og det er så ikke måske lige os, men jeg tænker på de mennesker, mange mennesker ud over vores jord, der i dag forfølges for navnets skyld. De ved, hvad det vil sige at være tynget af uretfærdighed, som begås imod dem. Det kan tynge dem til jorden. Og nu taler vi jo egentlig ikke om, hvad mennesker er skyldige i, men vi taler om, hvad djævlen påfører os, mens vi lever her. Og så ikke at forglemme den uretfærdighed, vi selv begik, sådan så det måske gik ud over andre mennesker. Der er nok, der kan tynge os til jorden, og det er djævelens værk. Han vil vise Jesus, at han er den frelser, som vil hjælpe og bistå os mod djævelens vrede og mod alt det, han påfører os. Og midt i al den nød og lidelse og jammer og elendighed, som vi kan se hos os selv, og som vi prøver at holde for livet, og som vi kan se, når vi kigger ud i verden, for den ønsker Jesus at bistå os og hjælpe os. Og han ønsker, at du og jeg, midt i alt det sammensurium, som kan blive vores, skal takke ham for, at han er der, og han vil bistå os i det. Men det alt sammen må vi gå til Jesus, og han vil tage sig af os. Han gør det ikke altid, som vi har tænkt, og det skal vi være glade for. Men han gør det, så det bliver til hjælp for os. Helbredelserne, som vi møder i det nye testamente, og som nogle af jer, der sidder her, kan vidne om, at de har været vidne til, at mennesker på underlig vis blev helbredt, er jo alt sammen glemt af den kommende verden. Den verden, som engang skal dukke op til os for os i fuldkommenhed. Synd, sygdom og alle andre ulykker er en del af livet, og i evigheden er alt dette væk. Når et menneske af sin himmelske far bliver tilgivet, så får det måske hjælp til også at kunne tilgive andre. Og den tilgivelse, som her er ufuldkommen, er fuldkommen i himlen. Ja, det er ikke Jesu tilgivelse af os, der er fuldkommen, men det er den tilgivelse, vi skulle yde hinanden, der er ufuldkommen. Vi er ikke i stand til det. Og når et menneske så bliver vidne til, at det kan høre, hvad Gud siger til det, og vidne til, at tilgivelsen trænger ind, så den bliver til glæde og fred, ja, så er det et mirakel, der sker. Og når et menneske vender sig om og pludselig kan tale godt om Jesus, så er også det et mirakel, for ingen af delene kan vi tage af os selv. Her på jorden ser vi det i glimt. Paulus har en fantastisk udtryk for det, at mens vi lever her, erkender vi
stykkevis. Når det fuldkomne kommer, skal det stykkevise forsvinde. Og så skal vi kende fuldt ud, ligesom vi selv er kendt fuldt ud. Han kender os. Han kender vores vej. Vi kender den ikke. Her på jorden stykkevis, en gang skal vi kende den fuldt ud, ligesom han kender os fuldt ud. Det er sandelig et stort evangelium. Nu er der jo så den døvstumme. Han kommer jo sådan set ikke selv til Jesus. Der står, at de kom med ham til Jesus, og så overgav de ham til Jesus. Har du i dit liv mødt mennesker, som har overgivet dig til Jesus? Som har vist dig Jesus? Jeg har. Og jo ældre jeg bliver, des mere takker jeg for de mennesker, han sendte på min vej, som overgav mig til Jesus. Jo, det var stort, da det skete. Men det er sandelig ikke blevet mindre med årene. Der er et stort privilegium i, at nogen overgiver os til Jesus. Det er det, der sker i bønnen. Vi bliver bedt for. Det er det, der sker, når nogen hjælper os med at lægge alle de vanskeligheder, vi bokser rundt med selv, hos Jesus. Præcis som disse mennesker denne dag stod med en dødstum, og hvad gør man ved det? Man overgiver det til Jesus. Vi har lov til at se bønnen og forbønnen som at blive overgivet til Jesus. Men når vi tænker efter det, så skal vi være opmærksomme på, at det er stort, når nogen beder for os. Vi skal også tænke, at det er stort at bede for nogen. At overgive et andet menneske til Jesus er stort. Sådan må du se din bøn, og sådan må du se den bøn, der bliver bedt for dig. Den kan man blive taknemmelig for, og det er fantastisk. Det er stort at få lov at bede. Ja, som det står i epistelteksten, ikke at vi selv dur til noget, som kom det fra os selv. Det skal vi ikke tro om vores bøn. Men at vi dur til noget, skyldes Gud, som har gjort os duelige til at være tjenere for den nye pagt. Vi må ikke se ringe om vores forbønstjeneste. Vi er blevet duelige. Ja, vi skal ikke tro, det kommer fra os selv. Vi skal ikke tro, vi kan selv. Men alligevel lægger Gud en duelighed ned i sine børn, hvor han siger, her er noget, du kan. Vogt dig for den lunkens tale, at du ingenting formår, synger vi i en gammel vækkelsesang. Det er den lunkens tale. Du er gjort duelig i denne her bøndens tjeneste. Du er gjort duelig i den tjeneste at lægge et andet menneske i Guds hænder. Det er, hvad de gør ved den døvstumme denne her dag. Så er det jo sådan, at Jesus taler et sprog, som den stumme og døve kan forstå. Stikker fingeren i hans ører og rører ved hans tunge. Det er jo sådan en slags tegnsprog. Manden kan jo ikke høre noget. Heller ikke forstå, hvad der bliver sagt. Men nu bruger Jesus altså et sprog, han kan forstå. Jeg kommer til dig, det er noget med dine ører, og det er noget med din tunge. Og det vil jeg gøre noget ved. Og sådan får han talt et sprog,
han kan forstå. De, der kommer til ham, vil egentlig bare have, at Jesus skal lægge hænderne på ham, og så helbrede ham, og så er det det. Men Jesus vil mere end bare lige helbrede ham. Han vil tale lige ind i hans situation. Det er det, der sker, når et menneske kommer i forbindelse med Jesus. Så taler Jesus ind i vores livssituation. Derfor må vi, når vi kommer til ham, bringe alle vores tanker og ønsker frem for ham. Du skal sætte ord på dem over for ham. Og så ønsker Jesus at tage dig med ind i et personligt møde. Nu kommer de jo med manden her, og Jesus tager ham til side. Det foregår ikke der midt imellem dem alle sammen. Han fører ham ind i et rum, hvor han er alene med ham. Trygt ved Bjerkreim skrev for 50 år siden en lille bitte sang. Jeg ved ikke, om den står i jeres sangshæfte herude, så kunne vi jo synge, hvis den lyder sådan her. Jesus tager sig af den ene, som om ingen andre var. Han har tid til dig, når andre tid og time ikke har. Jesus tager sig af den ene, om du mindst af alle var. Han vil møde dig så kærligt, som en trofast bror og far. Jesus tager sig af den ene, salig den, som til ham går. Dag for dag, han vil dig lede til det gode land, du når. Jesus kommer ind i vores egen situation, og så tager han sig af os. Da vores ven bliver sendt hen til Jesus, sker det jo i denne her store skare, som er omkring, ja, Jesus var jo egentlig, hvis vi læser helt tilbage i kapitel 6, kapitler før, så kan vi se, at Jesus tager sine disciple med sig og vil gerne gå afsides. De har haft travlt, de har været presset, og nu skal de gå afsides for at hvile. Og den her hvile bliver det jo så som så med, for efterhånden som Jesus kommer frem, så opdager de, hvem han er, så flokkedes skarerne om ham. De her skarer følger med ham, og han går afsides igen, og de skal ikke sige det til nogen. Og lige så snart han er gået afsides, så møder han en, der siger, det er jo Jesus. Og så er han der igen. Så han bliver ved at være travlt. Og midt i den der kolossale travle periode, hvis man læser de 3-4 kapitler rundt omkring her, så er Jesus i skarerne hele tiden. Det er anstrengende. Det kræver noget. Men midt i alt det, der er altså Jesus den, der tid og time til dig har. Han har tid til dig. Han er der for dig. Jesus tager ham ud. Jesus vil gerne have samvær med ham alene. Du og jeg skal give os tid til samvær alene sammen med Jesus. Det er at gå ind i det rum, hvor han er og hvor jeg er, og hvor der ikke er andre. Jeg synes samtidig, det er svært at gå ind i det rum, hvor jeg er alene med Jesus. Det er ikke noget, som bare lige kommer, synes jeg. Man skal beslutte sig lidt for det. At nu vil du sætte tid af til ham, som står der og har tid til dig. Til dine tanker, til dine glæder, til dine sorger, til synden, du bokser med, til uretfærdighederne, der begås imod dig, til hverdagens trakasserier, til de store spørgsmål, du synes, du ikke kan besvare. Alt det ønsker Jesus, at du skal sætte ord på. Det er ikke så let. Der er så meget, der kan forstyrre. Samtidig kan det være frygtelig svært at holde tanke på tankerne. Holde styr på tankerne. Og samtidig kan det hjælpe at være alene
med alt det, der er mit, at læse et stykke af Guds ord, læse en salme, læse en bøn, der er skrevet, og lægge dig ind i den. Alt det kan være til hjælp. Og det at formulere det selv. Og den onde djævel, som Luther siger, han vil gerne påføre dig, at det betyder vist ikke så meget, det der en-til-en møde med Jesus. Det kan du godt hoppe lidt hen over. Jeg mener, ingen ser dig, og du har vel da også gjort det lidt. Har du ikke det? Men det at give sig tid at være stille, hvor vi to er sammen, det er det, Jesus demonstrerer denne her dag. Hvor han vil tale til dig i et sprog, du forstår. Hvordan gør han det? Ja, det gør han, når du taler med ham. Kan I huske, da Abraham beder for Sodoma og Gomorra? Der sidder han derude, og så kommer englen, fordi Gud vil tale med ham. Og Abraham taler i et væk, hvis der er så mange, så vil du nok lade byen bestå. Ja, for disse 50'ens 20'ens skyld, siger Gud til ham. Han går videre til 40, 5 og så videre, længere og længere ned, og til sidst er der bare 5. Og ja, for disse vil jeg skåne byen. Og så står der en sætning bagefter. Da Gud således havde talt ud med Abraham. Nej, det var da Abraham, der talte hele tiden. Nej, Gud havde talt ud med Abraham igennem hele den lange tale, som Abraham havde holdt. Jeg tror, vi ser på en hemmelighed i det der et-til-et-møde med Jesus, som den døvstumme får her. Han ønsker at tale med dig, når du i tale sætter det, der ligger i dig og i dit liv. Så går du ind i et rum i bønden, hvor du er sammen med ham. Satan vil være der og vil fortælle dig, det her er ikke så vigtigt. Det er vigtigt. Nu læste vi jo også til salmeteksten her om de stumme og de døve guder. Og når den tekst er sat ind som læsning foran dagens evangelietekst, så er det jo fordi, at den skal belyse evangelieteksten. Og det er jo lidt, jeg synes, det er dejligt, de der måder, de er sat sammen på, de her tekster. Og nu kommer der jo det her med de her guder, som har mund, men ikke kan tale, har ører, som ikke kan høre, har næse, som ikke kan lugte. Og så, de kan ingenting, de guder. Hvorfor det? Hvorfor har vi alle de guder? Det er fordi mennesket bliver nødt til, hvis det skal leve anstændig og respektfuldt over for sig selv, at have et eller andet, der giver mening. Der skal være et mål. Det er for lidt bare at tjene penge. Det bliver man træt af. Det er for lidt bare at udvide de materielle goder. Der må ligesom være en mening. Den skal vi finde en Gud hos, og mennesket bliver ved at lede efter en Gud. Men det kan ikke selv, så laver det guder selv. Hvad er det for nogle guder? Underlige ekkoer af vores egne problemer. Det er ikke guder, som hører. Det er ikke guder, som kan tale. Det er ikke guder, der kan føle med et menneske osv. Og så står der den der sætning til sidst. Sådan bliver også de, der har lavet dem. Alle dem, der stoler på dem. Jo mere de lever sig ind i deres gudeverden, og des mere de stoler på dem, des mindre er de i stand til at tale og føle og se, sådan så de kan nå Guds rige. Af naturen kan vi ikke høre Guds ord. Vi ejer ikke evnen til det. Af naturen kan vi ikke tale Guds ord. Vores ører er tillukkede for ordet, og kommer det ikke ind, er der ikke noget at tale om. Vi kan ikke. Vi har så meget uvilje imod det.
Og lige så snart vi begynder, så har vi så meget tankegods, der hindrer os i at høre og forstå, hvad det er, Gud vil os. Det er det, vi er født med. Men der tales jo ikke om personlig skyld her. Der tales om manglende evne til det. Vi siger, hvis Jesus kommer ind i mit liv, så bliver der taget noget fra mig. Det er det, jeg kan se som menneske. Nu kommer der et helt sæt lovbud strygende ind. Du må ikke dit, du må ikke dat. Og vi oplever det som om, at livet det ligesom bliver mere og mere indskrænket og indskrumpet. Til sidst er det sådan et lille skyggeliv, vi sidder og lever for os selv. Og det er fordi, vores evne ikke strækker til at forstå det. I virkeligheden er det jo sådan, at når vi kommer i forbindelse med Jesus, så lukker verden sig op. Den bliver langt, langt større. Den er for eksempel ikke bare indskrænket til det, du og jeg kan leve lige her på denne jord og se og forstå matematikken, vi måske kan hitte ud af. Det udvides med en evighed. Mine egne små risiko og mine egne ting kommer pludselig ind i en kæmpe sammenhæng, hvor der sidder en himmelsk far, der har en mening med mit liv fra nu af og så ind til at stå hjemme hos ham i himlen. Men det kan vi ikke se, for vi kan ikke forstå, og vi synes. Så af naturen kan vi ikke tale Guds ord. Af naturen kan vi ikke høre Guds ord. Herre, oplad nu således ved Helligånden mit hjerte. Bad vi her til indledning. Ja. For at vi kan høre, hvad du vil sige til mig i dag. Vi må i forbindelse med Jesus mennesket vil, de vil ikke forstå. Læser vi lidt længere hen i teksten, så kommer farisæerne også. Hvad vil de have? De vil have tegn. De vil have noget, de kan forstå. De vil have et eller andet, de kan se. Mennesker, der har været sammen med Jesus, de kan høre Guds ord. Jesus forbød dem at sige, hvad der var sket. Ja, det der var sket, var jo en mand, som var stum, kunne tale, og en mand, som var død, kunne høre. Stummes tale er sådan noget uklart noget, hvis de overhovedet kan noget. De har jo aldrig hørt, hvordan det lyder. Nu kunne han både tale og se. I skal lade være Gud at sige det til folk. Det er lidt mærkeligt. Når Lazarus bliver opvækket, så står der, at det skete for, at de, der står her, skal se, at du har sendt mig. Her gør Jesus et under, for at de, der står her, skal se. Der er nogle gange under at overbevise mennesker. Og der er nogle gange under ikke viser noget som helst. Det virker forskelligt. Nogle siger, det er fup. Andre igen vil fascineres af underet og glemmer alt om Jesus. Grundlæggende vil Jesus møde et menneske selv. Det er vigtigt, at vi ikke bare ser et under. Vi skal møde ham selv. Under kan bruges. Det siger Bibelen jo. Men sæt nu ikke for meget lid i den anledning til under. Folk vil have tegn, og Jesus siger, der vil ikke blive givet dem noget tegn. Et andet sted siger han, de får Jonas tegnet. Måske forstod de heller ikke helt, hvad det var. Men det der under skal I ikke regne med, at det er folk, der i stimer kommer løbende. For det. Der er noget andet, der er vigtigt. Det vigtigste, det er, at vi møder Jesus selv. Og så siger Jesus, det skal I ikke fortælle.
Og det har ligesom ikke rigtig nogen effekt. Det ender med, at folk siger, at han har gjort alting vel. Og det er da godt nok det mest sande ord, de kunne sige. Det var da fantastisk. Jesus er sandelig, sandelig den, der har gjort alting vel i enhver forstand. Men havde de forstået, hvad det var, Jesus ville? Det havde de nok ikke. Deres indre ører havde hørt et mirakel. Deres øje havde set et mirakel. Og så er vi ved det, der er mere end helbredelsen. Og det, der er så svært, når helbredelsen er det eneste, vi længes efter. Men der er noget, der er vigtigere med det. Det er, at Jesus kommer ind til os i vores liv med sit Efata, luk dig op, og siger til os, her er jeg. Jeg ser dig. Jeg er til for dig. Vi hører sammen. Jeg vil gerne gøre alting vel mod dig. Jesus ville ikke være brødkonge, dengang han havde gjort et bespisningsunder. Det hører til i samme serie under her. Han gik fra dem, for det eneste, de havde set, det var, at de fik noget mad og noget brød. Men ham havde de ikke set. Jeg tror, at når et menneske bliver lukket ind i det rum, hvor det er sammen med Jesus, alene, måske når du sidder i de hellige forsamling, måske i en bibelkreds, måske til et bedemøde, måske sammen med en god ven, men først og fremmest der, hvor du er alene, så ved vi, dette her er min time. Nu kommer Jesus til mig, og det er mig, han vil sige noget til. Han vil give mig ro. Han vil give mig fred. Han vil lukke mit liv op, så det står i en større sammenhæng. Der kan du tage dit tøj og gå din vej og sige, det er det for tæt på. Eller du kan lukke op og sige, Jesus, kom ind til mig og lad mit arme hjerte få smag på dig. Det kan ske i dag. Det sker før eller siden. Du har måske oplevet det før. Du vil erfare det igen. Disse tider, hvor du bliver taget afsides fra skaren, og hvor Jesus selv stikker fingrene i dine ører og rører ved din tunge, sådan så at hjertet forstår, hvem Jesus er. Amen. Kære himmelske far, vi siger dig tak, fordi at sådan som du kom til den døvstumme, vi hører om i dag, sådan vil du komme til os. Åbne vores ører. Åbne vores tale, så vi kan få lov at tale frit om dig. Det beder vi dig om for dit navns skyld. Trøst og styrk du, vor Gud, alle dem, som er syge og sorgfulde, enten de er fjern eller nær. Vær med din nådige hjælp hos alle dem, som lider under anfægtelser, og stå os alle bi i fristelsens time. Velsign og bevar din hellige almindelige kirke og os i den. Velsign og bevar dine hellige sakramenter, og lad dit ord have frit løb iblandt os, for at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i Helligånden må udbredes og vokse, og nådens lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Hold din beskærmende hånd over vort folk og fædreland og al dets øvrighed. Velsign og bevar vor dronning Margrethe den anden og hele dronningens hus. Giv dem og os alle nåde og fred og velsignelse og efter et kristligt liv den evige salighed. Amen. Lad os med apostlen tilønske hinanden, at vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds for Faders kærlighed og Helligåndens samfund må være over os alle. Amen.